Sammen. Jeg vil i dag vise jer, hvordan man tilføjer en ny kategori til sin OpenCart webshop. Hvordan man får den tilføjet i menulinjen, som typisk kan findes her øverst på ens webshop, og hvordan man kan tilføje til den her kategori. Og her har vi selve webshoppen, som der ser ud for kunderne. For dig som administrator, så skal du gå ind på et nyt fanblad, skriv din webbutiks adresse, og så skriv admin bagefter. Så kommer man ind i administrationsdelen. Du kan logge dig på. Så er vi i OpenCart administrationen. Op under katalog, der har vi en række valgmuligheder. Den øverste er kategorier, og det er lige nok det her, vi skal have fat i. Den her webbutik, som er en testbutik, den sælger IT-udstyr. Og vi har også kameraer liggende i vores shop, og der er ikke nogen kategori, der hedder kamera. Så derfor så vil jeg oprette et kategori, der hedder kamera. Jeg trykker på indsæt herovre til højre. Og kategorinavnet, det vil jeg gerne have, er bare kamera. Sådan der. Bare for syns skyld, så udfylder jeg lige de her felter. I en anden video skal jeg nok forklare meget mere om, hvad det går ud på. Og det her, det er så det navn, der vil fremgå af menulinjen, eller som kategorien. Man kan altid tilknytte en kategori til en anden menu, sådan så det her kamera, det bliver en underkategori til noget andet. Og det kunne man så gå ind og vælge her. Men det ønsker jeg faktisk ikke. Jeg vil gerne have, at det her det er en hovedkategori. Det her felt, det kommer vi tilbage til i en anden mail. Men vores kategori kan man indstille. Det ønsker jeg faktisk ikke her, men man kan altså gå ind her og så finde et billede fra sin fil, eller nogle billeder, der er uploadet her til ens OpenCart. Hvis jeg hakker af her, så vil menuen blive vist op i menulinjen. Og hvis ikke jeg hakker af, så bliver den ikke vist op i menulinjen. Men det betyder altså ikke, at man ikke kan bruge den. Den kan stadigvæk bruges i OpenCart, men bare på en anden måde. Det vil jeg vise også i en anden video. Men jeg vil gerne have den vist op i menulinjen. Og statusen skal naturligvis være aktiveret. Du kan også deaktivere den, hvis du i perioder ikke vil vise den her kategori. Men jeg skal have aktiveret mine kategorier. Og designdelen, det sidste fanblad her, kommer jeg ikke nærmere ind på. Jeg har oprettet min kategori ganske enkelt med navn og eventuelt et billede, hvis du vil have det. Og sørge for, at den er aktiveret som hovedmenu, så den kommer op i menupunktet. Jeg trykker gen. Så har vi vores nye kategori her. Og hvis vi nu går i vores webshop, som kunderne ser det, opdaterer, så kan I se, at der er nu kommet en ny kategori, der hedder kamera. Hvis jeg trykker her nu, så vil der lige nu ikke være nogen produkter i. Så lad os tilføje et par produkter til vores nye kamera-kategori. Vi går igen i OpenCart-administrationen. Heroppe under katalog. Den første, det var kategorier. Det var lige der, hvor vi var. Nu går jeg under produkter. Og jeg ved, at vi har flere kameraer. For eksempel så har vi en her allerede som nummer 2 produkt. Et Canon. Så det vil jeg gerne tilføje i vores kategori. Jeg går på produktet. Her står der produktnavn og en produktbeskrivelse hernede. Men der, hvor jeg faktisk gerne vil hen, det er under links. Så der trykker jeg. Her ser vi faktisk, at vores Canon kamera, det er allerede tilføjet en kategori, der hedder desktops. Og det er jeg umiddelbart glad for. Man kan altså tilføje den flere kategorier, og jeg vil gerne have den ind i vores kamera-kategori. Så det er faktisk det eneste, jeg skal gøre, det er at hakke af her og trykke på gem. Faktisk så er jeg så heldig, at jeg har flere kameraer i min webshop. Der er et Nikon-kamera hernede. Jeg gør nøjagtigt det samme. Går ind og redigerer vores Nikon-kamera. Går under links. Og jeg vil gerne have den i vores kamera-kategori. Jeg gemmer. Nu har jeg altså lagt 2 kameraer i vores kamera-kategori. Jeg går webshoppen. Opdaterer.
Vi trykker på vores kategorikamera, og her har vi vores 2 produkter. Og der kan man gå ind og købe dem, nøjagtigt som man har oprettet dem. Her er der den lille feature, man kan få dem vist som gitter. Det vil sige, så bliver det vist ved siden af hinanden. En opsætning, jeg kan vise jer senere. Men det er ganske enkelt sådan, I opretter en ny kategori, tilføjer den i menulinjen for oven, og hvordan I tilføjer produkter. Tak for denne gang.